Løb, mens du kan. For hendes forældre. Hun er helt alene. Løb, mens du kan. Jeg kunne godt tænke mig at være skuespiller eller filminstruktør. Jeg har lavet en del filmskuespil og en del teater, så jeg tror, vi vil gerne lave mere af det i fremtiden. Det er jo en personlig rejse fra, at man træder ind i teaterrummet og melder sig ind på tallinjen. Og mange kommer jo, fordi de gerne vil komme lidt ud af deres comfort zone og få mere mod på livet og blive lidt mere robust. Ja. Okay. Godt. Jeg valgte teaterlinjen på Bråhus Efterskole, fordi jeg gerne ville prøve noget nyt og udfordre mig selv, fordi jeg har aldrig spillet teater før. Jeg elsker den måde, man kan udtrykke sig på og leve sig ind i en rolle og gøre den til sin egen person. Man kommer ud af sin comfort zone og får overskredet nogle grænser på en god måde. Man kan nok bruge det til at udfolde sig lidt bedre, blandt andet når man skal fremlægge i skolen eller sådan noget, hvis man har lidt svært med det. Du får nogle virkelig gode færdigheder i at snakke og blive dygtig til at udtrykke dig. Vi ikke bare øve den igen, så? Vi bare starte helt forfra. Ja. Jeg tror, vi springer over. Lige nu har vi startet en forestilling op, så lige der vi er nu, det er simpelthen læseprøver. Og den har vi startet her i sidste uge og kører frem til sidste marts, hvor vi har premiere på forestillingen Drømmeland, som er årets forestilling, som handler om drømme. Og hvad drømmene betyder for os. Så det er der, vi er lige nu med, at de ligesom får lært nogle replikker og får et overblik over, hvad de egentlig har sagt ja til, og hvad de bliver kastet ud i. Så det er et spændende sted. Jeg tror, højdepunktet helt klart har været at få at vide det her store teaterstykke, som vi skal tage i gang med, og vi skal vise til marts. Jeg tror virkelig, at det bliver et fedt projekt. Jeg er da lidt nervøs for, hvordan det kommer til at gå, når man ikke har prøvet det før, men jeg tror nok, det skal gå. Du har øvet dig rigtig lang tid, og du er forberedt, og så kan det godt være, at det føles lidt skræmmende, men det er også super fedt. De søde drømme er en åben port ind til dit hjerte. Jeg har lige været en tur i Berlin, og det var sådan en rystet sammen tur, så det er vi stadigvæk høje af. Altså der er en god stemning på holdet, og det smitter jo af på undervisning og den måde, vi er sammen på. Vi bakker hinanden op og støtter hinanden i at udfolde sig, og ja, det er virkelig hyggeligt. Og så er fællesskabet også bare vildt godt, når man ligesom skal arbejde sammen alle sammen for at lave et stykke. Det er vigtigt, det med at turde sætte sig selv på spil. Også at turde kunne leve sig ind i og spille en rolle. Det er på den måde, så bliver man også klogere på sig selv, men også det med at teater, det er jo lidt et spejl af livet, at kunne se livet på en ny måde, men også at kunne forholde sig til verden. Og det kan man via teateret, både ved at se teater, men også ved at spille teater.